brand på bjerget. Godt, Martin og Mia. Er I nu sikre på, at jeg har det hele? Ja, mor. Noget at drikke? Ja. Nok at spise? Det er jeg ret sikker på. Jeg har lagt mad ned i min nye madkasse. Det var en god idé, Hopsa. Jamen okay, mor er godt alle sammen. Og husk nu at fortælle Gi, hvor det er, I tager hen. Det skal vi nok. Farvel, mor. Hej, hej. Så, jeg har altså besluttet, at jeg aldrig vil smide din nøgle væk igen, Helle. Er det sandt? Hvordan kan du være så sikker, Max? Det er nemt. Jeg vil hænge den på en særlig krog, lige uden for min hoveddør. På den måde ved jeg altid, hvor den er. Ikke, Timba? Åh, lad nu være. Det er da en fantastisk idé. Den er helt vandtæt. Hallo, Gi. Dags med jer. Og jeg kan se, jeg har rygsækkene på. Skal I mon ud på eventyr? Ja, ud til venskabsbjerget. Åh, og det er jo en pragtfuld dag. Nemlig, og jeg har fået en ny madkasse, Gi. Se! Åh, det kan jeg se. Den skinner helt, Hopsa. Hey, pas på. Solen spejler sig i metallet og generer mine øjne. Undskyld, Gi. Det gør ingenting. Hyg jer nu. Jeg skal nok holde øje med jer. Tak, Gi. Hej. Se mig, se mig. Se lige, hvor langt jeg kan hoppe. Skal vi have frokost nu? Hopsa, det er tredje gang, du spørger. Du har vist mad på hjernen i dag. Det passer ikke. Det er på grund af madkassen. Du kan ikke vente med at lukke den op, vel? Måske. Hey, se. Man kan se Gi herfra. Hej, Gi. Hun har set os. Det er godt nok ved at blive varmt nu. Så lad os tage en pause. Vi kan måske spise lidt frokost. Okay, Hopsa. Du vinder. Kom, vi finder et sted med skygge. Vi skal huske at tage alt vores skrald med os. Hey, det er da ikke vores. Nej. Men det ligner ikke noget, der har ligget her i lang tid. Vi er altså ikke de eneste, der er oppe på bjerget i dag. Nej, og det er nogen, der ikke tager hensyn til naturen og bare smider deres skrald. Kan du se nogen, Hopsa? Niks, men jeg kan se noget røg. Røg? Ja, se derovre. Måske er det de andre, der er på skovtur. De må jo have tændt et bål og så bare gået fra det. Kan vi ikke slukke det? Det er for sent. Flammerne har allerede brændt sig. Vi må have fat i brandstationen. Lad os løbe ned og finde Raff. Martin! Undskyld, men jeg tror ikke, jeg kan fortsætte. I må hellere løbe ned og fortælle Raff om branden. Man må altså aldrig gå for nogen, der er kommet til skade. Jeg bliver her hos dig. Hopsa, kan du løbe ned og råbe alarm? Selvfølgelig kan jeg det. Se, hvor hurtig jeg er. Vær nu forsigtig. Det skal jeg nok. Det var godt. Jeg kan se Gi. Gi! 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 Hun kan ikke se mig. Og jeg ved godt, at hun ikke kan høre mig. Hvad skal jeg gøre? Nu ved jeg det! Gi sagde, at solen spejlede sig i metallet og generede hendes øjne. Måske kan hun se mig nu! Hvad kan det dog være? Måske er det Hopsa med hans nye madkasse. Det ligner et signal. Måske er der noget galt. Buster, der er en, der signalerer op fra venskabsbjerget, og jeg tror, at et af børnene kan være i fare. Tak, Gi. Det lyder som en opgave for Max og Helle. Kan du ikke få dem til at flytte op? Det kan du tro. Så, nu er krogen sat op. Så mangler jeg bare at hænge nøglen til Helle op på den, og... hvor blev den af? Hvor er nøglen henne? Gi kalder Max. Ja, hallo, Gi. Hvad er der?
Vi har muligvis en nødsituation oppe på Venskabsbjerget, Max. Buster, synes du og Helle skal flyve derop? Åh, jeg er på vej. Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvor er nøglen? Jeg lagde den lige her. Det tror jeg da. Gjorde jeg ikke? Max, hvor er du? Jeg kommer, Gi. Jeg kommer nu. Åh, kom nu, kom nu, kom nu. Åh, hvor kan den være? Timba, hvor fandt du den henne? Åh, tusind tak, Timba. Jeg må have tabt den igen. Godt. Jeg må afsted. Nej, branden spreder sig og kommer nærmere. Skynd dig nu, Hopsa. Det brænder. Max Calabastian, Max Calabastian. Max Calabastian, Max Calabastian. Hvad sker der, Max? Bastian, det brænder op på Venskabsbjerget. På nordsiden. Det ser ud som om, at det spreder sig hurtigt. Okay, det er modtaget, Max. Jeg har brug for, at du kommer tilbage til brandstationen så hurtigt, som du kan. Den er fin, Bastian. Jeg vender om. Han vil fortælle os noget. Hop, så siger jeg, at vi skal kigge derover. Max Calatina, Max Calatina. Hvad sker der, Max? Til skadekommen på Venskabsbjerget. Martin er kommet galt afsted. Han kan ikke gå, men Mia er sammen med ham. Tak, Max. Vi er på vej. Mere endnu, Ellie. Det er en stor brand. Helle har brug for en fuld tank. Hvordan går det, Tom? Vi er der næsten. Lidt mere, Ellie. Mere. Okay, stop der. Det var det. Hvordan føles det? Meget bedre. Tak, Tina. Åh, se! Der kommer Helle. Se, en stor brand. Godt, Max. Hvis du hænger i luften her, så kan vi kaste vandet. Okay. Venstre. Venstre. Vær lidt. Lidt endnu. Og nu! Åh, wow! Det er helt vildt! Flot klaret, Max og Helle. Er den slukket? Jeps! Vi klarede det! Sådan! Din ankel bliver god igen. Den er bare forstuet. Godt klaret alle sammen. Flot arbejde. Især af Hopsa, der alarmerede os. Og af Mia, der gjorde det helt rigtigt ved ikke at gå fra Martin, da han var kommet til skade. Det var et rent held, at jeg havde fået den her nye madkasse. Ved du hvad? Det er det perfekte sted at opbevare nøglen til Helle. Hvad? Det var bare for sjov. Men jeg må lægge hovedet blød for at finde ud af, hvor jeg skal opbevare den fremover. Skal jeg ikke, Timba?